Hej alle sammen, og velkommen tilbage til årets mål. I dag der er det en nytårs special af månedens mål og årets mål. Så lad os egentlig bare komme i gang med episoden. Selvfølgelig så er der jo ingen nytår uden en brandvarm monster. I anledning af, at det er nytår, så drikker vi den selvfølgelig af et champagneglas. Skål. Jeg har synes brugt alt for lang tid på at skaffe den her hvide monster som prop. Jeg tænker, det vi er, at vi først starter med december måned, og så siger vi januar, og så kigger vi på 2022 og 2023. Så det bliver en lidt længere episode, så jeg håber, I nyder den alligevel. Skål. Første mål for december var selvfølgelig, at jeg skulle læse bogen 48 Laws of Power af Robert Greene færdig. Men hvis I følger med på min Instagram, så ved I, at jeg inden midt i måneden simpelthen besluttede mig for, det gad jeg ikke læse mere. Jeg så et post af Mark Manson, som er ham, der har skrevet The Subtle Art of Simply Not Giving a Fuck, hvor han snakkede om, at der er ikke nogen grund til at læse en bog, du ikke gider, bare af principsag. Ligesom man ikke ser en film, hvis den er dårlig, så stopper man den, eller man ikke ser en serie færdig, hvis den er dårlig. Hvorfor skal man så læse en bog færdig, hvis man synes, den er dårlig? Så jeg valgte at gemme bogen til en anden gang, og så begyndte jeg på en anden i stedet. Og jeg begyndte på bogen Effortless af Greg McKeown, tror jeg, han hedder. Som er toren til Essentialism. Sindssygt spændende bog, og den har jeg til gengæld læst. Så jeg endte faktisk med at læse mere, end hvis jeg havde læst 48 Laws of Power. Af den grund synes jeg, at målet er gennemført. Næste mål, det var, at jeg skulle nå 15.000 følgere på Instagram, hvilket jeg ikke gennemførte. Jeg ligger på 14.300, hvilket betyder, at jeg faktisk har mistet 100 følgere i løbet af måneden. Så det er selvfølgelig lidt nederen, men det er der jo ikke noget at gøre ved. Det er sådan, you win some, you lose some, og det kommer sådan lidt i bølger. Så den gennemførte vi ikke. Tredje og sidste mål for december måned var, at jeg skulle lave en podcast og en YouTube-video hver uge. Og det har jeg selvfølgelig gennemført. Jeg har lavet 4 YouTube-videoer og 4 podcasts i løbet af måneden. Så alt i alt gennemførte jeg 2 ud af 3 mål, 66%. Det er jeg egentlig tilfreds med. Så går vi videre til januar 2023, som er det nye år. Så lad os se, hvad målene er der. Første mål for året, det er, at jeg rigtig gerne vil læse den her bog, der hedder Start With Why af Simon Sinek. Som jeg har fået anbefalet af rigtig mange mennesker. Den skulle være super spændende. Der står her, Start With Why, How Great Leaders Inspire People To Take Action. Og det er en kæmpe bestseller, og den skulle være virkelig interessant. Så den vil jeg gerne få læst færdig. Andet mål for januar måned er, at jeg gerne vil ramme under 100 kilo morgenvægt i løbet af måneden, og lige nu der ligger jeg på cirka 200. Og lige nu der ligger jeg cirka på 102-3 stykker, hvor jeg gerne vil ned og ligge under 100, og på den lange bane cirka ned på 90, fordi jeg er begyndt at løbe rigtig meget, hvis jeg følger med, og jeg er lidt for tung til at løbe. Tredje mål, det går også i hånd i hånd med, at jeg gerne vil smide noget vægt, og det er altså at gå 8.000 skridt om dagen, og det er så inklusive løb, så hvis nu siger, at jeg løber 6.000 skridt, så skal jeg bare gå de sidste 2.000 skridt bagefter. Og fjerde og sidste mål, det er, som I altid kender den, og jeg skal lave en YouTube-video og en podcast-episode hver uge. Så ja, det var egentlig månedens mål, så nu synes jeg, vi skal hoppe over i årets mål, eller årenes mål. Men inden da, så hvis I ser den her nytårsaften, så skål og godt nytår. Hvis I starter med 2022's mål, så har min tankegang omkring alt faktisk ændret sig rigtig meget i løbet af i år, hvilket også kommer lidt til at afspejle i min mål, og jeg har også ændret mig en del i løbet af året. Så mit første mål, det var, at jeg skulle have investeret 120.000 kroner i løbet af året, hvilket på det tidspunkt, der havde jeg nok, jeg har cirka investeret 60.000, da jeg satte det her mål. Men i takt med, at jeg er sagt, og jeg har sagt op i Føtex for at gå fuldtid som influencer, eller som content creator, så tjener jeg jo ikke rigtig nogen penge lige nu. Hvis I ikke vidste, så jeg har næsten aldrig været så fattig, som jeg er lige nu, men til gengæld så laver jeg, hvad jeg brænder for. Derfor har der sgu ikke været nogen penge til at investere, og det er egentlig også super ærgerligt, fordi vi er i et marked, der går meget nedad, så man kan spare en masse penge på den lange bane, hvis man er langsigtet investorer lige nu. Men det har jeg ikke rigtig pengene til, eftersom at jeg ikke tjener super mange penge på det her, jeg laver lige nu. Andet mål for 2022 var faktisk det samme mål, som jeg satte i december måned, som var, at jeg gerne ville ramme 15.000 følgere. Tredje og sidste mål satte jeg på et tidspunkt, hvor jeg ikke rigtig vidste noget omkring målsætninger. Så jeg skrev, at jeg gerne vil være større og stærkere end nogensinde. Og det kan vi faktisk sige, at det har jeg gennemført. Jeg har aldrig været så tung, som jeg er lige nu, tror jeg. Og jeg er stærkere, end jeg nogensinde har været. Så jeg har gennemført målet, men det er meget upræcist, må jeg sige, til Victor for et år siden. Så kommer vi til det spændende. Målene for 2023. Hvad vil jeg gerne nå, og hvad betyder noget for mig? Generelt så er jeg meget åben omkring mine forretninger og hvor mange penge jeg tjener og sådan noget. Så mit første mål, det er, at jeg gerne vil omsætte for 25.000 kroner om måneden. Hvilket betyder, at det behøver ikke være i profit. Det kan være omsat. For eksempel hvis jeg nu begynder at lave noget merch eller træningsprogrammer,
AdSense, sponsorater. Der er rigtig mange, man kan sige, indkomstkilder, der ligesom spoiler sammen. Og hvis I vil have noget at gå ud fra, så lige nu, der har jeg cirka omsat af for cirka 5.000 i gennemsnit om måneden over de sidste 12 måneder. Nogle måneder, der kan man jo, altså det er jo det, der er sådan med at lave det, jeg laver, at nogle måneder kan man tjene 15.000, andre måneder kan man tjene 2.000. Så det er meget sådan der volatil arbejde. Det ved jeg også bag ens dagens pengetips, lige har snakket om hans seneste video. Men håbet er, at når jeg er færdig på gymnasiet, og kan gå fuldtid på det her og lave det her som det eneste, og begynde at lave videoer for andre osv., så satser jeg på, at jeg godt kan omsætte 25.000 om måneden. Andet mål for 2023, det er, at jeg skal læse en bog. Og det kan godt virke lidt mærkeligt, at jeg skal bruge et helt år på at læse en bog. Men jeg vil gerne læse bogen The Daily Stoic. Af Ryan Holiday, og det er egentlig 366 sådan meditationer om stoicisme, hvor hver dag så er en side, så vi kan simpelthen se her, der er den 14. og 15. februar her, og så står der så, for eksempel den 14. står der Think Before You Act, og så er der ligesom et citat, og herefter en lille lærestreg. Og den kunne jeg godt tænke mig at læse, eftersom at man skal læse en side om dagen i et helt år. Og det tror jeg er super godt for min selvdisciplin, at jeg ligesom ved, okay, jeg skal læse en side hver dag. Så det er andet mål. Tredje og sidste mål for 2023, det har også noget at gøre med, at jeg gerne vil læse. Det var et mål, jeg satte faktisk tilbage i 2021, var det, hvor jeg var meget tæt på, og det var, at jeg skulle læse 12 bøger på 12 måneder, altså en bog om måneden. Og i 2021, der tror jeg, jeg læste cirka 10 bøger. Og i 2022, tror jeg kun, jeg har læst 5-6 bøger. Jeg har ikke været så god til det i år. Men jeg er virkelig blevet bidt af at læse igen, så jeg tænker nemt, hvis jeg bare kan sætte mig ned og læse, så kan jeg godt læse 12 bøger på et år. Jeg har ikke rigtig sat nogen mål inden for træning, hvis I lægger mærke til det. Og det er egentlig, at min træning er meget... Jeg har lagt mærke til, at jeg kan ikke rigtig sætte mig nogen langsigtede mål for træning, som det er. Fordi at jeg godt kan lide at løbe, og jeg godt lide at træne. Og... Altså sådan, jeg godt lide at blande ting, og så kan det være meget svært at sætte et mål inden for noget af det. Men det, jeg håber, når jeg sidder tilbage næste år, det er jo lidt en egen besked til mig selv, det er, jeg håber, at jeg i hvert fald har løbet halvmaraton, og så håber jeg, at jeg måske har løbet et helt maraton igen. Så ja, det er det for i dag. Tusind tak, fordi I så med. Super godt nytår, og lad være med at springe jeres fingre af derude. Og så ses vi bare 2023, hvor der kommer endnu mere content ud. Det bliver endnu federe, jeg går fuld tid. I kan sgu bare glæde jer, altså, det bliver fucking fedt. Glæder jeg til 2023. Tak for i dag. Husk at like og subscribe, kommentere, og ses vi bare næste lørdag kl. 12, hvor der kommer en ny video ud. Hej hej.